Rytterne på vej til etappestart i Antwerpen, veloplagte som en flok sultne ulve i et fjerkræslagteri, målrettet og fokuseret på at revanchere den sløje indsats i går. Det var klart, at der var noget, der skulle tales ud, fordi det var ikke godt nok, som vi også sagde efter etappen i går. I dag er en helt ny dag, og vi må prøve at være fremme i dag og prøve at satse lidt på finalen. Det danske hold har i dagevis talt om etappen fra Antwerpen til Seraing som en etape, der ligger godt til flere af ryttertyperne på holdet, og en etape, hvor der for alvor skulle satses. Det er jo en af de etaper, hvor vi måske kan gøre noget, hvis vi har lidt held. Ikke? Altså, vi har Vanish Jalabert, ikke, som finalen ligger meget, meget godt til. Men altså, vi har også en pil og Blausum, som vi forsøger måske at gå ud og hvad skal man sige, åbne terrænet lidt. Det bliver utrolig hårde etape, og den ligger fornuftigt til nogle af os fra holdet. Ja, den ligger fornuftigt måske til dig og til Jalabert, men der er flere, der holder øje med Jalabert, end der måske umiddelbart er med dig. Kan det blive en fordel? Ja, det er helt sikkert, at Jalabert kan også blive noget sammenlagt her. Det er nok en så stor chance for, at jeg kan... Måske større chance for, at jeg kan få lov til at køre væk i udbruddet på det sidste del af etappen, ikke? Men det er stadigvæk benene, der skal have lov til at tale, ikke? Dagens rute skulle være en af dem, der ligger godt til CSC Tiskali-holdet. 198,5 km gennem belgisk landskab fra Antwerpen til Seraing. Flat i begyndelsen, og så en afslutning med tre kategori 3 stigninger. CSC Tiskalis Nicolas Jalabert stod for dagens mest ambitiøse satsning fra det danske hold. Han stak sammen med Frédéric Gaston fra Française des Jeux, men de to havde problemer med at få sned forspringet meget op over de 2 minutter. Udbryderne blev skarpt forfulgt af Rabobank. Stort set hele holdet deltager i beskyttelsen af Mark Wouters og den gule trøje, og det er der god grund til. Nicolas Jalabert er nummer 64 i det samlede klassement, og kun 1 minut efter Wouters. Men da Jalabert og Gaston rammer løbets første stigning, og bliver tempoet for alvor sat ned for de to. Paolo Bettini fra Mapai og Lotus Rik Fabrygge sætter et angreb i gang og forsøger at hente ind på de to franskmænd i front. Hullet mellem de to udbrydergrupper er helt nede på 18 sekunder. Rik Fabrygge er kun 28 sekunder efter Wouters, så nu jagter også han den gule trøje. Og så er der for alvor gang i udbrydene. Her er det CSC Tiskalis Laurent Jalabert, der er stukket med en gruppe. Men der er ikke rigtig nogen, der vil være med til at tage slæbet, så det udbrud går i sig selv igen. Og angrebsløsten blev ved hos CSC-mandskabet i dag. Efter Ibanestos Garcia Acosta forsøgte at stikke, var det Jakob Pihl, der tog Dannebrogstrøjen med på en udflugt. Med små 20 km til mål er Rabobank-mandskabet kørt trætte. Nu er det i stedet Crédit Agricole, der kører for at få Stuart O'Grady i den gule trøje. Og lidt senere får vi dagens første sikre trøjeskift. Den prikkede bjergtrøjes ejermand hedder nu Salmon fra Aché d'Auxerre. Han tager 10 bjergpoint og overtager trøjen fra Jackie Durand. Med få kilometer til målet i Seraing er det nu Telekom, der har kørt stjernerne i stilling. Jan Ulrik sidder med fremme sammen med Erik Zabel og med US Postals lands Armstrong lige efter. Han har 31 sekunder op til Wouters og den gule trøje. Men det bliver Telekoms Erik Zabel, der sætter sig på afslutningen, selvom både holdkaptajn Jan Ulrik og Lance Armstrong forsøger. Det er Zabels anden etappesejr i år. Dermed har han vundet 16 Tour de France-etapper i karrieren, og samtidig kan han også igen iføre sig sin grønne pointtrøje. 5 minutter efter er det så Michael Blautsund, der slæber sig i mål. Han har været involveret i et styrt. Der var mange, der var tæt på den gule trøje i dag, men det var altså Crédit Agricole Stuart O'Grady, der var hurtigst. When I heard over the radio that Waters was 45 seconds behind after the climb, that's when I started thinking, well, if I just have to stay here, I just got to stay here. And you know, everyone was helping me on the climbs. My teammates did an awesome job. And then I was just worried about an attack in the finish, but the Telekom guys were going for the stage, which kept the pace fast but steady. And you know, once I got over that last climb, I was kind of hoping. Dagens etape blev som sagt vundet af Telekom store sprinter Erik Zabel, efterfulgt af Emmanuel Magnan og Stefano Gazzelli. I det samlede klassement ligger australieren Stuart O'Grady nu som nummer 1, efterfulgt af Christophe Moreau, der er rykket op fra en 4. plads. Jeg tror gerne, de vil vise, at de også er med i turen. Der er nogle forskellige lyspunkter at forholde sig til. Altså, der er Nicolas lange udbud, der er Laurent sidder med i finalen osv. Hvad hæfter du dig mest ved? Altså, hvad betyder mest for dig?
eller andet sted, så tager jeg det lidt som selvfølgelig, at vi er med i udbruddet, ikke? Det bør vi være. Det, der betyder noget for mig, det er, at Laurent viser, at han er med, og han er skarp, og han er klar, hvis der sker noget. Og det er en god ting. Det gik okay til sidst, men jeg må nok sige, at de sidste par bakker, der træder de igennem. Hvordan lykkedes jeres taktik? Hvordan var oplægget for morgenstunden? Jamen altså, mig og Laurent skulle prøve at slappe lidt af i starten, og så de syv andre skulle ligesom holde sig til at prøve at komme i udbrud. Og det lykkedes jo perfekt, men vi sidder nok og er lidt for træt til sidst. Mig og Laurent lidt i undertal i forhold til de andre hold, og det kommer vi til at lide af til sidst. Bare lige nu, som på det sætte det chapé 3-3 år. Men moi, j'ai voulu tenter quelque chose. On n'a pas eu trop de... Les Rabobans ne nous ont pas laissé partir, quoi. On n'a jamais eu plus de deux minutes et à partir de ce moment-là, je savais que ça serait pas assez. Mais quand vous étiez dans l'échappée, vous avez la confiance que c'était possible, que vous pouvez gagner? Non, avec deux minutes, c'était pas suffisant, quoi. Si on avait pris deux minutes de plus, ça aurait été possible, mais je savais qu'à la fin, le peloton allait revenir très vite. Que c'est une étape qui a coûté physiquement, qui était dure? Personnellement, oui. Pour moi, ça a été dur. Ouais. J'ai fini fatigué.